Jakob Munk. Jeg vil bare sige, at nu bare lige for at være opmærksom på, at der sker faktisk 25 ulykker hver eneste dag i byggebranchen, og 6 af dem er meget alvorlige. Og antallet af ulykker i virksomheder med under 20 ansatte, som jo mange af jer her er, det er faktisk 3 gange så højt som i store virksomheder, når vi taler over 200 ansatte. Og det skal man jo lige være opmærksom på, at der er jo altså en årsag til, at de små virksomheder ikke rigtig har styr på arbejdsmiljøet, sådan som de store. Og en ulykke, det kan godt betyde, at I faktisk kommer til at blive tvunget til at skulle, tjene mere end 1 million kroner ekstra i omsætning. Fordi hvis I bare tænker på, hvad en bøde koster og noget fravær og sygefravær, og den lille indtjening, I har på jeres indkomst, så betyder det faktisk, at I skal ud og hente 1 million, hvis I får en omkostning på en ulykke eller en skade på 50.000. Det er ret vigtigt at være opmærksom på. Med et godt arbejdsmiljø, så tiltrækker du også gode håndværkere, der kan udføre arbejde i den gode kvalitet, som vi har snakket om her. Og I får færre fejl, og dermed så får I også en meget bedre indtjening i virksomheden. Men desværre så er der jo ikke alle virksomheder, der har fundet ud af det, fordi hvis de vidste det, så havde vi jo ikke haft så mange ulykker og så mange skader. Så godt arbejdsmiljø, det starter med god planlægning, som også flere af jer, der har fået priserne her, har lagt vægt på. Og allerede når I giver tilbud til kunden, så skal I sætte sikkerhed og sundhed på dagsordenen i tilbuddet. Så er der nogen, der siger, jamen det er jo alt for dyrt, fordi det koster jo mere med sikkerhed. Men så kunne I jo lige overveje, hvad er det, der koster penge hos jer? Det er jo en masse spildtid, I bruger, fordi jeres håndværkere kører frem og tilbage mellem leverandørerne og har glemt det halve, eller de slæber tunge ting op og ned på fjerde sal, i stedet for at bruge de rigtige tekniske hjælpemidler. Så god praksis, god planlægning, det er at bruge løftegradet og sørge for, at I også hele tiden har det rigtige hjælpemidler, hvor I skal bruge det. Så derfor så er vi nu nået frem til, at I ikke bare skal tænke på jeres medarbejdere, fordi det er selvfølgelig dem, det er vigtigst for, at arbejdsmiljøet er i orden. Men I skal også tænke på indtjeningen, I skal også tænke på jeres kunder, fordi der er jo ikke nogen kunder, der er interesseret i at få nogle håndværkere ud, som går og sviner og som går og roder. Så god kvalitet og godt arbejdsmiljø, det hænger sammen. Så god planlægning og logistik er derfor helt afgørende for kvalitet, tidsfrister, arbejdsmiljø og økonomi. Og ikke kun for den enkelte håndværker, og ikke kun for virksomheden, men også for samfundet. Så nu kommer vi til, at vi har fundet en blandt alle de nominerede, der har været her, som har gjort noget særligt ved arbejdsmiljøet. Det er jo sådan, at de har skrevet ind og fortalt, hvad de har gjort. Og ud fra den beskrivelse har vi valgt nogen frem for andre, og en af dem, og jeg nævner selvfølgelig ikke nogen navn nu, men en af dem har gjort sig særligt bemærket, og jeg forklarer lige, hvad det er, de har gjort sig særligt bemærket om, og der skal I lige lytte efter alle sammen, fordi det er faktisk noget, I alle sammen kan lære af. Der lægges vægt på for den her virksomhed god planlægning af opgaven, hvor vurdering af arbejdsmiljørisici sker tidligt sammen med Schackbeisen og formanden. De planlægger aftaler med leverandøren, at materialer skal leveres så tæt på arbejdsstedet som muligt, for eksempel op på taget. Det andet er, at virksomheden har sit eget tip-top materiel til opstilling af stillaser, så de ikke er afhængige af nogle eksterne leverandører, som har meget svingende kvalitet. Det tredje er, der bruges altid kran eller lifte til at løfte materialet i forbindelse med nedbrydning eller opbygning. Det fjerde er, at arbejdsmiljøorganisationen holder møde hver måned og gennemgår alle de aktuelle arbejdsmiljøudfordringer. Ikke bare hver tredje måned, men hver måned samledes det. De benytter kun erfarne og kendte underleverandører til transport af materiel, der lægges vægt på, at leverandørerne kender til virksomhedens rutiner og ved, hvor og hvornår håndværkerne kan aflastes, når der skal transporteres byrder rundt. Og virksomheden er jo ikke nødvendigvis dydsmønster. De laver også fejl og ulykker. Så når de nu laver ulykker, så lærer de af dem. Det vil sige, at arbejdsmiljøgruppen informerer hele virksomheden om, hvad de skal gøre for at undgå, at ulykker og andre ting, de kommer til skade igen. Det er kort sagt en virksomhed, der i sin planlægning, det vil sige indretning af arbejdsplads og tilrettelæggelse af arbejde, opnår en arbejdsmiljøstandard, der må betegnes som ud over det sædvanlige i byggebranchen. Og virksomheden er... Præcis. Sådan der. God tale.
Pia, undskyld. Så kører vi. Men der var meget på hjerte, men det var lige før, jeg ringede med klokken. Det er rigtigt. Men årets arbejdsmiljø 2016, MC Tag Aktieselskab. Tag godt imod Mikkel Christensen med en stor klapsalve. Det er det, han trænger til. Det er anden gang i aften, at MC Tag er prisvinder ved årets håndværkere. Og nu giver det klart mening, hvorfor MC Tag, nemlig Mikkel Christensen. Fantastisk. Altså, vi gør et stort stykke arbejde for at gøre kunderne tilfredse, men samtidig så kæmper vi også for, at vores medarbejdere oppe på taget, de er sikre, at arbejdet bliver udført på en ordentlig måde. Og derfor har vi som tagfirma, vi har en stor risiko, men vi gør alt, hvad vi overhovedet kan, og vi kæmper virkelig for, at medarbejderne de har et godt arbejdsmiljø. Vi er helt vanvittigt stolte af den her pris. Det er jeg helt sikker på, at hele firmaet, de er enig med mig i. Tusind tak for den her.